bruden i en off-white kjole, der munder ud i et 3 meter langt slæb i tyl. Det er modehuset Arasa Morelli, der har designet brudekjolen. Marie Cavalier føres af sin far og bærer en buket, der indeholder vinterbyg fra Schackenborgs marker. Den middelalderlige Møgeltønder kirke er udsmykket med blomster, inspireret af forårets farver. Der er 300 gæster i kirken, de fleste familie og venner. Det er biskop Erik Normann Svendsen, der vier brudeparret. Tag blot hinandens hånd og visk de ord, som kun I to ved, hvad betyder. Normann Svendsen er kongehusets faste præst, og hans tale røber indgående kendskab til brudeparret. I har begge på hver sin måde haft skilsmisser tæt inde på livet. I har været forelsket i andre, før I mødtes. Prins Joachim har fra sit tidlige ægteskab to dejlige sønner, prins Nikolaj og prins Felix, som også er med i dag. Flottere forlovere findes ikke. Og nu bryllupets højdepunkt. Så spørger jeg dig, Joachim Holger Valdemar Christian. Vil du have Marie Agathe Odile Cavalier, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Et ord gør Marie Cavalier til prinsesse. Ja. Og så gennem Aresport og en sjælden Bugatti Royal model 41 kører brudeparret gennem Møgeltønder til middag og fest på Schackenborg Slot.